Så, min bror og damer, vi har været the king of the skov. the king med. Og vi har lige været inde i den der børnehave. Den ser sygt forladt ud. Den lukkede for en time siden. Det er sygt nøjeren det her. Nu skal vi til at gå ind i skoven, og vi viser ikke skiltene, fordi der står nemlig adresse og sådan noget. Så ja. Men guys, husk nu, aldrig gør det her. Aldrig gør det her. Især ikke, hvis du er alene. Vi er totalt dumme idioter, så det er derfor, vi gør det her. Ja, vi er adopteret. Nej. Så vi kommer en lille smule længere. Men altså, vi går i det her smukke nabolag her. Og så har vi børnehaven herinde. Ja, den er forladt. Altså, guys, der er ikke noget. Den er fucking forladt. Ja, så der er ikke noget derinde. Navnet på børnehaven er beep. Ja, vi får ikke vide af børnehavens navn, fordi vi ikke adresse. Det ser nøje nu, hvor han er rød, fordi det er så mørkt. Ja. Men der er jo selvfølgelig ikke nogen gadelamper. Jeg er selvfølgelig vant til. Jeg har gjort sådan noget her før. Ja, det har jeg også. Og det her, det var på, hvor jeg gik ind i sådan et laboratorium. Det her sådan et laboratorium. Og det var nøjeren, og det var forladt. What the fuck? Men det var fordi, jeg var sådan 5 år gammel. Jeg fik at vide, at der lå penge derinde. Og så ville jeg derind. Bro, guys, jeg kan godt sige dig. Drenge, hvis I kender Judex, kender du ham, hvad er det? Ja, når jeg er ham? Jo, han havde lavet en video, hvor han var alene på en kirkegård i 24 timer og en skov. Og så det her, det er sådan lidt, hvad han føler. Sammen med en af mine gode venner fra Pikkelborg. Der vi var oppe på en kirkegård på midt om natten. For få den. Ja, skoven ser helt anderledes ud nu om natten. Jo. Synes du ikke? Jo, hvis I så vores tidligere video, den var faktisk også i dag, da vi var nede i den her skov og sådan noget. Den har jeg ikke lagt op endnu. Ja. Den kommer nok, den bliver lagt op før den video, så ja. Så den kommer I nok til at se. Eller hvis I kan se den, så gå lige ind og se den. Den er virkelig fed. Alle sammen husk at like og subscribe, hvis I gerne vil se flere videoer som det her. Der er en bænk her. Godt, guys. Husk at like og subscribe til Pikkelborg. Ja. Så bor bænkesætterne, så står en skraldespand derovre. Går vi ind i skoven, eller går vi... Vi tager stien. Ja, vi tager stien. Den er sikrest. Men derinde, der er der en sø. Det var der, hvor vi filmede den anden video, faktisk. Det er i den her skov, som hedder beep. Det er lidt dumt med den der byggelyd. Jeg tror bare, vi skal lade være med at sige det. Ja, så er jeg sgu lidt dumt. Suttetræet, det ser nøjeren ud. Altså, og guys, siger det bare, det er ikke sikkert at være i den her skov. For eksempel, altså, der vi var nede og på is. Der faldt Nord faktisk ned i isen. Ja, jeg faldt ned i isen. Ja, det var ikke planlagt, vi filmede ikke der. Ja. Og nu siger de noget. Uanset hvad, så står vi sammen. Fordi du skal ikke bare, hvis du hører en lyd, så bare løbe, og så står jeg der bare. Det kunne jeg faktisk godt finde det. Ja, fordi man bare lige bliver bange. Men altså, der er som sagt, husk ikke at gøre det her herhjemme. Jeg gør aldrig det her igen. Bro, seriøst. Hallo, jo, du gør det igen. Ja, hvis den her video, den får 10.000 likes. Lad være med at like. 10.000 likes, så gør vi det igen på en kirkegård. På en kirkegård? Ja. Altså, det er jo ikke engang, det er som om skoven er endnu mere løjere. Fordi, altså, prøv lige at se. Det er jo sygt løjere. Hvis vi rammer 10.000 likes med den her video, ikke? Så laver vi plat eller krone om vi skal tage på en kirkegård om natten. Eller om vi skal tage på eller om vi skal tage ind på. Du ved, hvor vi er, ikke? Hvad? Der er den der bænk, jeg først kommer der nu. Og det er dig til den anden bænk, ikke? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Vi går bare bag, hvis vi skal hjem igen. Ellers så har vi Google Maps. Jo, jeg ved godt, hvor vi er. Ja, uanset vi kan se kirken derovre, så vi ved. Hvis vi er ved kirken, så ved vi er et sted. Okay. Jeg ved godt, hvor vi er, hvis vi følger stien langt nok, så kommer vi op på en mark. Men jeg tror også, at det er bedre at være på marken. Jeg tror, vi skal til at vende hjem af. Nu? Ja. Så lad os gøre det. Ja. Ja, vi skal tage hjem. Vi vender hjem af. Ja.
Men det var en mega sjov video at lave. Især det her med gys. Lidt gys er altid godt. Ja. Altså, men nogle gange kan det også blive lidt for meget. Ja. Og hvis nogen af jer nogensinde har prøvet det her før, så skriv endelig. Eller husk at skrive et forslag til et sted, vi kan hen næste gang. Ja, det skal bare ikke være sådan noget med at tage op til Langbordistan eller en eller anden random. Nej, det skal det ikke. Det skal selvfølgelig ikke tage ud på en eller anden øde ø overnatte resten af vores liv. Nej, det kan vi ikke. Nej. Det kan vi ikke. Men det kunne jo godt være sådan andre steder, som vi kunne tage hen, hvor vi så er der. Men ja, guys. Husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Så ses. Bye bye.